Her er larven Lars. Lars leder efter æbler, men først finder han en kogle. Hvad er det? Æbler. Lækkert. Lars vil finde et æbletræ. Hvor kan det være? Der er jo ikke andet end rådne æbler her. Hvad er det? Ja, et æbletræ. Her må være nogle æbler. Hvor kan de være? Der var den.